mange kunstnere i det her land, ja måske på hele kloden, der har denne skæve og farverige baggrund. Du kom som en vaskeægte gøjler til en storsælgende kunstner. Sådan der. Med så mange aktiviteter i gang. Hvis man kigger på 2015, så startede Leif Sylvester med en udstilling på Heerup-museet, der hed Vidunderlige Hverdag, så med Heerup og Leif Sylvester, som kørte flere måneder. Derefter åbnede du på Kunstcentret Silkeborg Bad, som kørte over alle sommermånederne. Så var der Brands i august, og nu længe leve mangfoldigheden her. Godt gået, Leif. Lars Vester, som I ved, har jo turneret en årrække landet tyndt sammen med din tro væbner, Erik Clausen. Og jeg kan forestille mig, at et liv med gøjleri og med musik gør, at man møder mange forskellige hjertede mennesketyper. Og jeg tror, de har været kilde til mange af de finurlige væsener, som vi kan finde i dine malerier. Din kunst bliver genkendt. Folk er ikke i tvivl om, at når de ser et værk, om det er dig, der er hånden bag. Faktisk så omtaler de din kunst som en sylvester. På samme måde som man siger en Gauguin, en Picasso, en Rembrandt. Ikke så dårligt. Du omtaler dig selv som den ordblinde arbejderdreng. Og det kan godt være, at det har været dit umiddelbare udgangspunkt her i livet. Men som vi ved, så gælder det jo om at forvalte det talent, man får. Og det er netop her, hvor du outperformer rigtig mange, som kunne være dine overmænd. Jeg vil snart gøre det. Jeg synes, at vi skal hæve glasset og skåle for fødselaren. Jeg ved ikke, om vi har en glas. Skål, du gamle. Jeg vil sige tak for fremmødet, og håber, at I får et rigtig godt og langt liv.